Jeg kører ikke normalt i sådan en til hverdag. Normalt kører jeg en Fiesta, men nu er jeg været så heldig, at jeg har fået solgt min bil, og så skal jeg have en ny Fiesta. Og så har jeg fået den ære i at køre i en Focus ST-Line i 2 uger nu har jeg kørt i den. Og det her, det er min mening, altså min mening om, hvad jeg godt kan lide ved den her. Hvad har oplevelsen været af, at jeg har kørt rundt i den her i 2 uger? Og det vil jeg fortælle lidt om. Det, der adskiller sig fra en Fiesta, det er en hel masse ting. Altså bare, jeg kører normalt benzin, og nu har jeg kørt diesel. Der er en sindssygt stor forskel, altså. Den her automatgear, jeg kører normalt med manuel gear, også en kæmpe forskel. Altså, det er en helt anden køreoplevelse. Jeg synes, det er mere behageligt at køre sådan en her. Og selvfølgelig, det er også en anden prisforskel jo. Det er jo klart, men med alt det udstyr, den her den har fået, så er det altså en rigtig behagelig oplevelse at køre i den. Hver dag, hvor jeg kører på arbejde, det har altså været nyt de her 2 uger. Det her, det er jo en ST-Line, og der kan vi se det på det sorte grill, den får her foran, og den får skørtsæt hele vejen ud, eller rundt omkring. Den får også 17 tommer alufælge. Sommerfælge er den på nu. Den er så lige fået mørktone ruder. Det fuldender sådan en luke hele vejen rundt. Og den får en anden bagende, kan man. Den får to rørhaler. Ja, nu er jeg jo ikke en familiefar, kan man sige. Så det er jo bare mig, der kører rundt i den. Men hvis jeg skulle have nogen med, så er altså pladsen enorm om bag i. Og bagagerummet, der ruder jeg lidt bag i, men lad os lige se det. Vi vil gerne se det. Ja, det må vi gerne. Og det er faktisk en god dreng. Det er jo faktisk til Røde Kors, det her. For jeg kan ikke passe det mere, så det skal jeg op med, når jeg er fri. Og hvad synes jeg så er forskel i forhold til Fiesta, som jeg normalt triller rundt i? Det er jo bare en helt anden vogn. Det er jo en meget større vogn at køre rundt i. Nu har den her også parkeringspakke, hvilket så er, den har sensor hele vejen rundt, og den også kan parkere selv. Det bruger jeg ikke så meget. Det hjælper mange. Bare sensoren, det har jeg i hvert fald været glad for. Det havde jeg faktisk også på den anden, men det har jeg ikke på den, jeg får nu. Så er også barkamera, også er virkelig dejligt. Så har det jo som sagt en businessudgave, så den får jo navigation og får et pass connect og alt det der, man nu skal bruge. Så har den også komfortpark, så den får noget elspejl. Det gør den faktisk også i businessparken, men det får den også der. Og sådan fået klimaanlæg. Noget jeg også har været rigtig glad for at køre rundt med, det er den teknologipakke, den har fået, så den får adaptiv fartpilot. Det kan jeg virkelig bruge, når jeg kører på motorvej, hvor den selv kan holde sig inden for stregen. Den kan jo selv styre rette. Det gør bare, at kørelsen bliver ekstremt behagelig. Det, der også overrasker mig rimelig meget, det er automatgear, hvor hurtigt det reagerer, hvor den blødt den skifter gear. Det gør det bare sindssygt behageligt at køre rundt i. Og det er 8-trins automatgear kast, som Ford har lavet. Det, jeg har været mest glad for ved den her bil, det er helt klart den teknologipakke, som den har. Teknologipakke 1, som den har. Og det er, at den kan køre sig selv. Nu kan du se, nu begynder den at styre rette selv. Den holder sig selv inden for stregen. Hver 12. sekund, der siger den så til mig, at jeg skal putte hænderne på rette. Prøv at lade være med at holde hænderne på rette. Så styrer den af sig selv. Ekstremt dejligt at køre med. Det gør bare, at ens kørsel bliver meget mere afslappende. Og vi kan se lige om lidt, nu siger den det til mig, og den bliver rød nu, hvis jeg ikke gør noget. Og så vil den selvfølgelig bare bremse ned af sig selv. Den vil hele tiden advare en, hvis du ikke holder hænderne parate. Men ekstremt dejligt at køre med her, landvejskørsel eller motorvejskørsel. Den har jo adaptiv fartpilot, og det betyder, at den bremser sig selv. Hvis der kommer en bil foran mig nu, så vil den selv bremse ned til den forkørende kører. Og man kan selv sætte den til, hvor lang afstand den skal holde. Vist en gang. Ja, nu skal vi lige holde hænderne. Ja. Du kan se, nu er vi på 3 streger. Det er det maksimale afstand, og vi kan komme ned på 1 streg. Ja, vi har også den her knap hernede, nu, der hedder Sport. Eller det hedder den ikke. Knappen, man kan justere fra normal. Vi kan se nu til Eco til Sport. Og det gør altså, at den går højere op i omdrejninger. Jeg kan bedst lige at køre normal, på grund af, at jeg synes, når du sætter den i sport, så mener den altså også virkelig seriøs, så kører den altså op i omdrejningerne. Og det gør, at kørelsen ikke bliver så behagelig. Og her en dieselvogn, der er man jo ikke nødt at køre i sport. Det er jo ikke det, den er beregnet til. Men altså, det jeg også bliver overrasket over, når jeg kører det er altså sådan 120. Hvor godt den egentlig gør det. For man når hurtigt op på de 80 her. Nu kører vi allerede 80, som vi må køre her. Det der sker nu, at det er, at jeg har sat fartlån til et vist antal kilometer. Og nu kan jeg gå den ned til det, han kører, uden jeg gør noget. Jeg styrer ikke noget. Den styrer både inden for stregene, jeg skal ikke engang holde på rette. Den styrer selv afstanden. Det jeg bare skal gøre, det er, at jeg skal være klar hele tiden. Og det smarte ved det her, det er jo, at den bremser helt ned.
nu skal vi snart ned på 0. Og hvis vi kommer ned på 0, så vil den selv genoptage. Den kan komme helt ned og holde stille, og så genoptage hastigheden. Og I kan se, jeg har fartpluen på 80. Altså, jeg kører jo ikke 80 nu, jeg kører 40. Så den følger de foregående. Og det jeg skal gøre, det er bare lige at holde på rette en gang imellem. En anden ting, det er, at jeg har en iPhone X. Hvis jeg lægger telefonen der, så kan I se, hvad der sker på skærmen. Der står der trådløst oplad aktiveret. Altså, det er jo skidesmart. Altså, det er jo fremtiden, kan man jo sige. Altså, at en telefon kan oplade bare ved at lægge telefonen i bilen. Og nu er vi tilbage i vores afdeling. Og det var jo videoen om, at hvad jeg har været glad for ved den her bil. Så hvis jeg kunne blive beskattet til en Fiesta-pris, eller det jeg betalte for en Fiesta, så havde jeg helt klart valgt den her. Og hvis I lige ser, når man slukker bilen, det ved I også, hvis I har set Joachims video, så går den selv tilbage. Så den kommer aldrig til at trille nogen steder. Så skidesmart. Fedt. Tak, Jørgen. Selv tak. Hej.